Og vi har lige afviklet mændenes 3.000 meter, og det ender med sejr til dig, Jens Søndergaard. Du slår Mikkel Dahl, en lille overraskelse. Ja, det var det. Men jeg vidste også, det var muligt. Og jeg vidste også, at jeg ikke skulle gå med haren, fordi det er det, Mikkel han ender med at gå død på, tror jeg. Så da Tom han sætter fart på efter Morten Munkholm går ud som den første hare, der holder jeg mig lidt tilbage. Og det betaler sig i sidste ende. Der har jeg lidt at skyde med, mens Mikkel han går ned. Og du sætter personligt kort med 8.07. Ja. Og du er 31 år, så vidt jeg ved. Du er lige fyldt 32, ja. Hvordan forklarer du, at du sætter personligt kort, efter du er fyldt 30? Jamen, jeg kom sent i gang med at løbe. Og så har jeg her de seneste år, har jeg fået lidt... Første gang i lang tid har jeg fået kontinuerlig træning i 3 år, siden jeg startede. Jeg startede med at løbe som 25-årig. Så det er først de sidste 3 år, jeg sådan for alvor har kunne bygge mængde på og sådan noget. Så det er helt sikkert det, der har gjort forskellen. Du er mest kendt som 1500 meter løber. Er det måske 5.000 meter, du skal op på? Ja, det er det. Nu løber jeg 1500 meter her resten af juni måned, og så er planen at skifte til 5.000 meter i sensommeren i august-september. Og hvad er dit mål på 5.000 meter distancen? Og jeg vil gerne bryde de 14. Det kommer lige til at kræve et forsøg, tror jeg. Det er ikke noget, man bare lige går ud og gør. Så jeg skal have et par løb udenlands, og så håber jeg på, at jeg kan nappe den i løbet af august eller september. Det håber vi på. Tak skal du have.